tirsdag. Kedetirsdag var det faktisk. Fordi det var kedeligt selvfølgelig. For det var det jo. Kvinnet kedede sig rigtig meget, men så var det jo, at han fik en idé. Eller var det en pære? Kvinnet vidste bare ikke, at hans idéer som regel var rimeligt dumme og åndssvage, men det vidste han jo ikke. Kvinnet skulle ud og køre kværn, ligesom en peberkværn, men når man ikke ved så meget, så vil man nu ikke, at en kværn er en knallert. Og så får man jo ikke så meget peber på sin mad, vel? Kværne, kværne, sagde Ejner. Ejner var lærer, og for ham var det at kværne, at regne ting ud på en lommeregner. Forvirret. Det er ingenting i forhold til kvindet, med sin knallert lommeregnerkværn. Det var dog besynderligt, tænkte kvindet. Var der nogen, der havde tisset på den? Smage, smage, sagde hans tunge. Den var sur. Den kunne ikke lide tis. Hvem kan dog også det? Måske sammen med Malibu. Knallert lommeregnerkværn, tungen og kvindet begyndte nu deres eventyr sammen. Og hvad var mere oplagt denne kedelige kedetirsdag, end at besøge mangaforeningen? Kvindet var formand. Oha, fint besøg. Som formand havde man jo et vist ansvar for, at det hele ikke bare gik op i hat og briller, eller rollespil, som det også kaldes. Det skulle handle om hentai, slud og manga. Der hvilede et stort pres på kvindet. Og det ikke kun det pres, hans røvhul måtte bistå, men hele mangaforeningen faktisk. De holdt nemlig deres møder i kvindets 12-finger tarm. Sofia måtte ikke være med. Kvindet, tungen og lommeregnerkværnen var på vej til mødet. Det lå i Odense. Kvindets 12-finger tarm lå i Odense. Kvindet var meget populær i Odense. Det syntes han i hvert fald selv. Men kvindet var jo også retarderet. Hvor fanden er Odense, spurgte kvindet. Nej, hvor fanden er Herning, hedder det altså, sagde tungen. Sikke en diskussion. Kvindet rodede i lommerne på de bukser, der lignede noget en pige ville gå med. Pigebukser. Måske var der noget brugbart i lommerne. Noget, der kunne få ham til Odense, landet hvor det flød med mælk og honning. Det forjættede land. Det er nok snarere landet, hvor det flyder med 12-finger tarm, end skød Ejnor. Gud, udbrød kvindet. Han havde slet ikke engang forladt klasseværelset endnu. For Satan da også. Men Satan ville ikke tage skylden. Ikke denne gang. Det var rigeligt, dengang kvindet blev født. Dengang kvindet var en baby. Var, sagde Ejnor og insinuerede derved, at undertegnede til dato, anno 2010 stadig var en fanti. Hvad mener du med det, sagde kvindet. Men han var jo også retarderet. Tag du bare til Odense, din lille bøsse lort, sagde Ejnor. Stik så af med dig. Skal jeg tage færgen eller knaller den? Jeg mener kværnen. Tja, færgen. Snarere færgen.